Succeshistorier kommer ofte af personlige udfordringer, kampe og selvudvikling. Men hvordan er vejen egentlig derhen? Et gammelt ordsprog siger, at de smukkeste veje oftest er snoret. I denne podcast bliver du lukket ind i både en iværksætters og en spirituel vejleders univers, hvor de sammen taler med og udfordrer deres gæster, som alle har formået at overkomme den snorede vej og helt frem til deres egen smukke destination. Samtidig guider de dig som lytter på din unikke rejse. Du lytter til podcasten Hvordan blev du den du er? Med Ray Abadi og Flemming Bille. Velkommen til. Hej Ray. Hej Bille. Så er vi tilbage fra ferie. Det er vi. Eller du har haft ferie. Ja, det har jeg. Jeg har haft, jeg vil ikke kalde det ferie. Og du har været afsted med 3 børn. Jeg har været i udlandet. Du har været i udlandet. I 4 uger. Ja. Og haft ferie, hashtag, eller hvad nu siger, gåseøjne. Og så har jeg haft min mand og mine 3 børn med. Og så har jeg også haft arbejde med. Og jeg har givet dig arbejde. Du har givet mig masser af arbejde, Masser og jeg arbejde har haft undervejs. mit eget arbejde. Ja. Jeg har holdt møder fra fjern. Og så det at gå på ferie med 3 børn, det er altså ikke altid ferie. Nej. Det er bare at passe sine børn i en anden by. Ja, men det var Eller et varmt. andet land. Men det var varmt. Det var meget varmt. Det var nogle dage, var det sådan knap 45 grader. Så som jeg sagde, da jeg kom ind ad døren, jeg føler, at min krop skal straffes For at have tøj på, der strammer. Ja. Sådan har jeg haft det i mange år. Nå, Ja. men vi er tilbage. Det her, det er første afsnit, første gæst i sæson 2 af det. Hvordan blev du den du er? Ja. Så vi skal byde velkommen til dagens gæst, som hedder Pernille. Velkommen til, Pernille. Tak skal I have, og hvor er det mig en stor ære, at jeg må være Og det er helt klart på vores side. Æren er totalt på vores side. helt rød i ansigtet. Nå, det er der ikke nogen, der kan se. Pernille, vil du præsentere dig selv? Jeg hedder Pernille Slot, Ja. og medierne kalder mig ekspert i kropssprog. Jeg synes jo bare, at jeg er Pernille. mig, som kan noget med kropssprog, har fundet kropssprogets alfabet, som kan afkode det meste. Og det har jeg så undervist i og studeret de sidste 15 år. Wow. Så allerede der kan vi gå langt tilbage i tid. Det kan vi nok, ja. Jeg synes, vi skal holde fast i, at du er ekspert. Du må gerne selv sige, at du er ekspert. Det er ikke Ja. bare medierne, der siger det. Man må godt selv synes det også. Man må godt have lidt den Jeg selvkærlighed. ved ikke helt, om jeg synes det, fordi ekspert, så skal jeg jo også leve op til, at jeg har det rigtige svar hver gang. Og sådan er det jo ikke med kropssprog, fordi vi er dynamiske Ja, væsener, og der er ikke et facit. men det er vel det, der er det rigtige svar. Men en ekspert har vel ikke altid det rigtige svar. Det er vel måske en ekspert er vel den person, der er mest opdateret, eller mest evnen til at forklare, hvad det betyder, den kombination, man nu ser, og det så kropssprog, som ikke har et resultat, eller hvad hedder det, når man regner? Hvad hedder det? Facit. Facit, Ja. Det var en meget lang forklaring. Ja. Den siger jeg ja til. Den tager vi. Alt for lang. Nå, men vi skal jo lige tale os varme her igen, oven på en ferie. Nå, Pernille, jeg har besluttet mig for, at i den her sæson, der skal jeg bruge lidt mere af min sådan klaverante viden. Og vi lægger ud med dig. Det er jeg glad for, at du har besluttet. Så da jeg inviterede dig ind, så var det helt klart, fordi at jeg vil gerne have fokus på kropssproget, og jeg vil gerne have din ekspertviden ind i det, og hvordan vi kan bruge det. Fordi jeg har sådan en lille fornemmelse af, at det kan bruges noget bredere, end hvad de fleste af os tror. Det er rigtigt. Og det skal vi høre meget mere om. Men jeg spurgte ind til, hvor vi skulle starte med dig, eller hvor vi skulle begynde. Og så fik jeg din alder ind som 17. Så hvor er du henne i dit liv, da du er 17 år? Da jeg er 17 år. Hvor er jeg henne der? Jo, der arbejder jeg på The Voice i Odense. Ja, er det lige efter gymnasiet? Det er det måske endda. Der har jeg været ude på Skoleskibet Danmark en tur. Ja. Og så er jeg kommet hjem. Og så synes jeg skal læse en 1-årig HH. Ja. Og gik med aviser selvfølgelig ude på Lange Linje. Mm-hmm. Altså hvor de fine bor. Ja. Ja, i Odense. Ja, ude ved Kim Larsen. Og sige godmorgen til ham hver morgen. Så det var sådan set lidt en rodet periode i mit liv. Men der besluttede jeg mig for, at jeg gennemførte ikke det år der. Jeg kunne ikke se nogen mening med det. Altså ud fra hvilket, altså bare som i, det giver ikke mening for mig nu, eller aldrig, eller jeg... Det der skole noget, det duer Okay, ikke til. det var på den måde, ja.
Så der begyndte jeg at bruge mere tid på Voice, og ligesom at afsøge, hvad er der så af andre muligheder. Hvad lavede du på The Voice? Der var jeg Place Me, som det hedder. Place Me! Over på Fyn, der gør vi ikke så meget i artikuleringen, så der her det Place Me. Pladesmed, det hed det dengang. Det var før det blev digitaliseret, hvor at man så havde sådan nogen som mig og mine kollegaer, der hentede CD'erne og LP'erne og singlerne ude i arkivet, og så ind til Hansen og Dennis Ravn. Og jeg skulle lige til at spørge, I må have været der på samme tid, lyder det til. Det har vi nemlig. Så det var før det hele blev digitaliseret. Og det var mig, der sad og tog telefonen, når man ringede ind kl. 16.30 med ønskelisten. Så sad jeg skrev ned i hånden, fandt pladen og skrev kodenummeret, og så ind til Dennis Ravn. Sådan. Ja, det var ikke på computer. Nej, det var det ikke. Jeg skulle til at sige, det var før computerens tid. Det var det selvfølgelig ikke. Ej, men det var før det ligesom blev allemands ejer og så videre. Ja. Og hvad skete der derefter? Ja, derefter så var der faktisk en sekretær på The Voice, som havde en veninde, der havde været på Oslobåden. Ja. Så synes jeg, det lød da meget spændende, for nu havde jeg jo været på skoleskibet Danmark. Ja. Og var bidt af det der vind og vejr og mærke sig selv. Altså mærke sin, hvad kan jeg ikke? Går jeg i riggen, når det stormer, går jeg ikke i riggen? Altså det der, man ikke kan regne ud. Ja. Hvad kan jeg med det her hylster, jeg nu er her i? Og så tænkte jeg, skal jeg på en coaster og have min befarenskibstid, eller skal jeg på Oslobåden? Ja. Altså, jeg ved, hvad svaret er. Og det er faktisk ret sjovt, fordi 4 dage inden, der havde jeg fået en plads på en kvindelig coaster. Med kvindelig besætning og kvindelig kaptajn, og så mig ind som ubefaren skibsassistent. Og jeg skulle påmønstre over i Esbjerg, tror jeg det var. Ja. Og så kommer den lige ind fra højre, den der, men du skal da bare på Oslobåden. Ja. Jeg ringer lige til min veninde, du skal da bare på Oslobåden. Og så var jeg så flux over til Storkøbenhavn og op på Oslobåden til en eller anden samtale. Og det var lidt ligesom også jobbet, da jeg på The Voice. Det var også et tilfælde. Altså, lad mig se om... Ja. Så der var ikke noget planlagt som sådan i det? Det var sådan lidt på en invitation? Ja, og så sidder jeg der, og så siger de, jeg har fået jobbet, om jeg kan starte på mandag. Og hvad dag var det? Fredag. Sådan foregik det. Så kan man jo ikke sige nej. Så jeg måtte jo hjem og sige til min mor, jeg stikker til søs. Og min far, og så ellers pakke min pakkenelliger, og så ud og ræse sengen og gøre kabinering. Der mødte vi hinanden. Ja, men jeg havde jo solgt mig selv ind som bartender. Ja. Og så blev jeg stewardesse. Ja. Nå, men det var jo en vej ind, så solgte jeg mig selv ind på pizzavagten. Kan du huske det? Ja, det kan jeg godt huske. Ja. Pizzavagten, det var en vagt, som folk ikke bryder sig så meget om. Det er, når det vipper meget. Pizza-opkast. Ja. Når det vipper meget, og man har fået meget indbord, så kommer der noget op igen. Det kalder vi pizza, når det ligger på sådan en fin. Ja. Og det var der ikke ret mange, der ville have. Det virker godt. Fordi at, så kunne jeg komme i baren. Så var jeg op samtidig med bartenderne. Jeps. Og så begyndte jeg at hænge ud sammen med bartenderne. Gør du sine hoser lidt grønne der? Ja, og stå op i pantryet. Og... Altså, verden er virkelig lille. Fra at Dennis Ravn til, at du møder Flemming Bille. Helt tilfældigt, siger du. Der er også ikke noget, der er tilfældigt. Har vi jo så lært rigtig mange gange efterhånden. Ja. Men det fik jeg jo lige at vide, da jeg kom ind ad døren, at de kendte hinanden fra Oslobåden. Ja. Hvad lavede du, Bille? Jeg var oppe i konferencecenteret. Så på Oslobåden, der var der et konferencecenter. Og den måde, jeg blev ansat på, det var min chef, eller den ene af mine chefer, Paul Christian. Han ringede til mig. Ham havde jeg sejlet med på et andet skib i DFDS, og så ringede han til mig sådan, i december måned i 95, tror jeg det var. 94, 95, tror jeg det var. Og så sagde han, Flemming Bille, hvis du ikke møder her, hvis du ikke påmønstrer på tirsdag, så rykker jeg hovedet af dig. Gud. Og så, ring til HR. Det var der sgu ikke noget der. Nej. Og så sagde han, det gør jeg. Og så kom jeg ud, og så sagde han, du skal blive her, for jeg har brug for dig. Og så tænkte jeg, nu må vi lige se. Men jeg blev der så til 99. Til nytår eller sådan et eller andet, der sagde jeg op. Så ja, jeg blev der. Jeg
ville ikke have rykket ud af. Det kan Men sådan foregik det dengang. Ja. Du kom faktisk også i baren, ikke? Jeg kom nemlig i baren, fordi at jeg hang jo ud deroppe, og ligesom fik... jeg kunne da godt lige gå ind med nogle glas, og jeg kunne da også fylde op. Jeg kan da også lige lave drinks. Og sådan noget, ikke? Så jeg blev sådan en del af det der, for ellers skulle jeg bare sidde nede i mit eget rum og vente på, at jeg blev bippet til en pizza. Det gad jeg ikke, så jeg stod deroppe. Og så blev jeg bartender, og det førte jo lynhurtigt til at blive barchef. Ja. Og så rykkede... Så var jeg i Italien og var skiinstruktør og boede dernede nogle år, og så rykkede Martin Ross, han rykkede over på Pearl. Ja, det var en kollega. Og hvad er Pearl? Pearl, det er et andet skib. De sådan sejler modsat. Der er 2, der sejler på samme rute. Ja. Og så ringer han ned til mig og siger, hvad er slot, skal du ikke over og være barchef over ved mig? Altså, jeg bor i Italien, jeg har det fint. Nu skal du høre. Okay, så lavede vi en plan, og så kom jeg så med på Pearl. Så det var heller ikke finere i Italien, så? Nu havde jeg været der i 6 år. Okay. Altså om vinteren, og så de sidste 3 år om sommeren også. Ikke? Ja. Men det var på Crown, hvor du var oppe i banken, hvor jeg var barchef. Det er rigtigt. Og at min bartender så ikke havde talt kassen rigtigt. Så ringer Bille. Kassevesteren. Og det er sådan lige kvart over kvalme. Man har lige nået at ramme hovedpuden for som barchef, og man den sidste, der går på køjen. Og tjekkede alle barne, og alle bartenderne kom ned, og de må ikke sidde ude på gangen og larme, og ind på kammeret med dem, og så ellers lige kvart i kvalme, så ringer Bille. Godmorgen, søde. Rising, sunshine. Der skal tælles kasse i Columbus. Altså, Bille har nok set mig i den mindst pæne udgave. Jeg kan ikke huske det. Nej, altså sådan verbalt, eller hvad? Bare sådan lignende udskidt noget. Når man har været på arbejde hele natten, ikke? Og tænker, at nu skal jeg ned og sove og har taget krigsmelding af. Nogle gange noget, man det ikke. Nej. Jeg har glemt det. Hvis du så forfærdeligt ud, så har jeg glemt det. Så det skal du bare vide. I var så søde, dig og hvad hedder hun, din kollega nede i banken? Nej, det har jeg glemt. Ja, men det er så lang tid siden. Ja, hun er lige på leverne. I var så søde. Så det var ikke en straf at tage telefonen, når den ringede der hæslig højt klokken kvart over kvalme. Fordi man skulle lige ned og snakke af en kop kaffe. Og der stod også 4 kilo slik eller et eller andet, så kunne man ligesom køre slik det videre på. Sådan var det jo. Det er derfor, jeg har fået min addiction. Billes kontor. Ja, lige præcis. Så det var der. Så det var der. Hvor længe sejlede du? Altså sammenlagt har jeg sejlet fra, hvad har det været, 98 til 04. Okay. Jeps. Ja. Så jeg kun arbejdet sammen et års tid, cirka? Ja, lidt. Ja, det er omkring. Det har fyldt mere. Ja, det har det. Men det har den generation også på Crown. Ja, men der er også noget med, når man arbejder og bor på sit arbejde. Ja, så er det meget tæt og intenst. Så bliver det tæt og intenst, og man kommer til at kende hinanden sådan meget hurtigt og meget sådan i dybde ved dem, man tillader det med. Ja, det er fordi det er ikke alle, som jeg kan huske, eller som jeg følte, jeg kendte osv., men der er mange. Ja. Og så har jeg altid en fornemmelse af, at folk kendte mig mere, end jeg kendte dem. Men det tror jeg bare. Det er fordi, du var banken. Nej, men jeg var ikke banken, men jeg har været der på et tidspunkt. Jeg har sådan noget afløser. Det må have været i den forbindelse eller et eller andet. Jeg kan ikke helt sådan... men det er sådan... Og du har også været den høje nede i den grønne. Ja, det har jeg. Hvad betyder det? Det er meget internt sprog, okay, det her. Den høje nede i den grønne. Så jeg har været en af de sådan højeste på skibet. altså sådan i højde. Altså jeg er 1,95. Så der var selvfølgelig nogen, som var højere, men det var sådan sjældent. Og den grønne, det var personalets afslapningsrum, hvor man kunne gå ned og sidde efter arbejde med en øl. Men det var også der, hvor man holdt, skiftefest eller skiftedagsfest. Så det vil sige, at aften inden, at halvdelen af skibet skulle hjem, for så modtog vi en ny halvdel friske, veloplagte kolleger, så blev der holdt fest. Og ja, jeg var tit i den grønne. Jeg holdt mig ikke tilbage. Man kunne altid se bilen. Ja, og jeg ragede op over alle de andre. Ja, det var dengang. Der var jeg simpelthen tynd som en tandtråd og røg masser af smøger. Ja, det har jeg heldigvis lagt fra mig. Nå, men nu skal det jo ikke gå ind i intern snak. Hvorfor skulle vi tilbage til alder 17? Ja, jeg tror bare, at vi skulle have fat i, hvordan tingene de sådan ligesom begyndte i en udvikling for Pernille. Altså er det fordi, de der tilfælde, som du snakker om, det faktisk ikke var helt tilfælde, og det har ført til et eller andet? Ja. Man kan sige, at fællesnævneren i de her lidt underlige jobs, jeg har haft, det har været, at jeg har søgt
at finde ud af, hvad jeg selv kan i det her hylster. Altså grænserne for mit eget kropssprog, og hvordan kommunikerer jeg til min egen krop, og få den til at gøre de ting, jeg skal. Ja. Og hvordan, når jeg så har styr på min egen, hvordan kan jeg så få andres med? Ja. Og det er jo lige fra tosset job på Voice. Der var en reklame om, at de søgte en piccoline. Det var da sjovt at prøve at skrive en ansøgning. Det gjorde min far så tit, så jeg vil da også se, om det virkede. Sådan en rigtig en, og ikke en skoleen, hvor man fik klap af skolelæreren, men sådan rigtig fik et svar. Og så også det her med ude på Oslobåden, jamen der er det jo også et lukket miljø, hvor man skal, altså vi har jo også en politienhed, og vi er jo en egen lille myndighed derude, og vi skal kunne klare os med det, vi har. Ja. Og vi kender, og vi ser hinanden. Både os selv bliver vi jo presset ud i forskellige vejrtyper. Forskellige stresspåvirkninger, forskellige kollegaer. Forskellige besøgende, gæster. Også i den grad. Forskellige altså opgaver på båden. Bål og brand, for eksempel. Ja. Så det her med at teste sig selv af. Hvad kan jeg? Og hvordan kan jeg kommunikere til mig selv, så jeg får det bedste muligt ud af det? Og hvordan kan jeg få andre med på den? Ja. Jeg ser det altid lidt som sådan en livslektion i at have mødt så mange forskellige typer mennesker. Og så er det jo sådan ret praktisk, når jeg nu arbejder med mennesker. Så jeg tror, jeg stod over for de fleste typer. Skingerne, sindssygt højt råbende psykopater, og også de sådan meget venlige, imødekommende og helt nede på jorden. Så jeg tænker, det er lidt det samme. Og så går du så også hen og arbejder, eller får i hvert fald en interesse for. Det skal vi jo ind og høre om. Ja. Fordi for dig, Pernille, som 17-18-årig at komme i de her typer af jobs, det er jo rimelig meget ansvar at få, og man kender jo ikke sig selv så godt som 17-18-årig til at kunne vide, om man kan klare de her situationer. Det er rigtigt. Og jeg fik lynhurtigt nogle ledelsesansvar, fordi at Martin Ross, han lurede, at jeg kunne noget med de der mennesker. Og det er det, jeg kan huske, jeg altid har sagt til jobsamtalen, jeg kan noget med mennesker, jeg ved ikke. Er du sådan, altså jeg fornemmer lidt, at du er sådan lidt en struktureret, bestemt type. Er det forkert? Ja. Okay. Ja. Men hun udstråler, hun du udstråler sådan totalt, en kanthed, eller en firmness, eller jeg ved ikke, hvad det hedder. Nå, men det har du jo. Jeg tror måske, du har svært ved at se det selv, men du i en situation med andre mennesker, så kan du godt virke sådan, det er mig, der bestemmer her. Altså jeg føler lidt, hvis jeg var 18 år, og jeg havde lavet ged i den på arbejde med nogle drinks, der var lavet forkert, så ville jeg ikke ture og komme og sige det til dig. Det er sådan lidt den energi, jeg får. Det er jo kropssprog. Ja. Det er jo netop det, vi taler i, fordi det er noget helt andet, der er på indersiden. Men det er jo, hvordan kører jeg det her locomotion, jeg er blevet udstyret med, til at kunne skrive, opdigte eller gøre den historie, som jeg gerne vil have for os alle sammen. Ja. Fordi det nytter jo ikke noget, at jeg står som et esbeløv, når du også gør det. Og lad os så lige høre, så 15 år siden, cirka, med kropssprog. Hvordan? Hvad skete der? Hvorfor? Nå, jamen, vi springer lige nogle leder over. Ja, vi springer, men det er fordi, jeg bliver sket. Du er utålmodig, Bille. Men det er fordi, Pernille snakker kropssprog nu, og nu vil jeg vide det. Jamen, jeg har lige brug for at fyre en ind, fordi samtidig med Oslobåden, det var jo om sommeren, jeg gjorde det. Om vinteren, der var jeg skiinstruktør. Ja. Det er jo også at afsøge meget hardcore kroppens ydre positioner. Det må man sige. Også i et miljø, bjergmiljø. Ja. Der også er under vejrets magt. Lidt ekstrem miljø, og begge dele lidt på en måde jo, ikke? Og samtidig det sociale, tætte miljø, hvor at jeg også lynhurtigt bliver skiskoleschef. Der står jeg som 19-årig og underviser dem, der er uddannet mig. De kommer ned til mig og gerne vil have deres sæson, fordi at jeg netop kunne noget med mennesker, der gjorde, at jeg satte ikke Claus til at køre nybegynder, selvom chefen sagde, at alle skal kunne køre dem alle sammen. Jeg satte Claus, som var super dygtig, til at køre de dygtigste, fordi så får alle det bedste ud af det. Der er ingen grund til, at Claus han står og giver lille Ole på 2 skistøvler på nede i skiudlejningen. Det kan Jonas, der kommer lige fra uddannelsen. Det synes han, der er meget federe. Ja. Altså, så det der med at få det bedste ud af os alle sammen. Så og kunne se det. Ja, og kunne se det. Det er ikke alle, der kan se det. Både at kunne se det. Det starter jo med at kunne lytte først til det behov, der er. Og så kunne se det.
og se, hvor spiller jeg Claus god? Hvor spiller jeg Yrsa god, som er bange for at stå på ski, og hun skal måske ikke have Claus, fordi han er lidt skrab. Så skal vi have Jakob Charme-bollen ind, ikke? Som drikker mere kakao end en kører pister, for eksempel. Men så får hun en god oplevelse. Så det der med at kombinere de der 2 ting, men også samtidig få dem til at gøre det, det synes jeg er et enormt fedt felt. Og det kan jeg jo se, at det er det samme, der sker med mig, når jeg står på scenen. Ja. Jeg går på rå, nøgen, uden PowerPoints. Bruger det, jeg har. Snakker. Ja. Lærer os mærke. Ja. Og så har vi samtalen bagefter. Ja. Så det var lige det element, jeg havde brug for at få med. Det var godt. Der kropssprog. Jeg beklager min utålmodighed. Men hvornår kommer åbenbaringen fra at dine erfaringer fra 17-18-årsalderen op til, at du kan de her ting, og du er blevet chef for hver et lille subkultur, du har været en del af. Du har kunne se de her evner. Hvor bliver det sådan åbenbaret for dig selv, at det er den her vej, du skal gå? Vi mangler lige en tur til Grønland. Ja. Ja. Jeg sad igen på en eller anden kedelig eksamen på en eller anden handelsuddannelse, og så havde kedet mig gevaldigt til en HR-uddannelse, hvor jeg får et tanketog, der siger, du skal da til Grønland. Det er da det, jeg skal, siger jeg så til mig selv. Jeg skulle bare lige have afsluttet den her HR-uddannelse. Det gad jeg ikke. Jeg skal da til Grønland. Mig hjemme og google. Grønland? Hvad findes der i Grønland? Hvordan kommer jeg til Grønland? Fordi det skulle jeg da, som det mest logiske i verden. Og så finder jeg ud af, at der er jo Thulebasen. Det er der. Det er der. Det ved vi. Og de ansætter også danskere. Ja. Så hvordan kommer jeg til Thulebasen? Og det gjorde jeg jo så. Jeg blev sådan en, som var over i Community Centeret som chef. Det blev jeg. Jeg kan mærke det. Jeg troede, jeg skulle op og være den nye Bettina Aller og lave alle mulige seje expeditions. Men det endte med, at det var pokeraftener og dart og det er også meget sejt. Ja, mega stort puslespil og sådan nogle ting. Fordi at vi var jo under amerikanske forhold deroppe, så hvis vi skal ud og vandre, så skal vi jo have redningsborger og redningsveste med til hver mand. Bare vi skal krydse en flod, og det var sådan lidt, come on, gutter. Og hvor gammel er du her så? Der er jeg, det er i 2004. Ja, det er jo så, der er jo en 28, tror jeg. Ja, så der er jo også op at søge grænserne for, når jeg ikke kan regne den ud, når der virkelig ikke kan, hvor man ikke kan se en hånd for sig i stormvejr. Yes. Igen ekstrem vejr. Ja. Hvordan reagerer jeg? Hvordan reagerer min krop i det? Og hvordan kan jeg keep it cool? Altså kommunikere til mig selv og få andre med. Så det er ligesom essensen i det hele, i alt, hvad jeg egentlig har gjort. Men har du søgt noget særligt? Nej. Fordi en ting er at få en tanke om, jeg vil gerne til Grønland, og så det næste, det så at gøre det, og det er også rigtig, rigtig fint. Men hvad vil du der? Jamen, det var spændende. Jeg vil se, hvordan jeg reagerede, når jeg ikke selv kunne regne den ud, og hvordan jeg kunne få andre med. Okay. Og der møder jeg jo så ham, der så senere vil blive min allerstørste træningsmester. Manden i mit liv. Jens. En god dansk Jens. Op på toppen af verden. Yes. Det er lidt sjovt, når man har boet 6 år i Italien og sejlet og mødt alle mulige andre kulturer, men jeg skulle altså til Grønland for at møde Jens. Danske Jens. Ja. Hvad kunne Jens? Er det manden i dit liv i form af læring eller kærlighed? Ja, begge dele, tror jeg, vi er lidt omkring. Han ramte mig med en ro. Ja. Og så blev jeg jo ufattelig fascineret af det der ansigt. Ja. Jeg kunne sidde og glo i det ansigt i timer, og jeg blev aldrig færdig. Nu lyder hun forelsket, ikke også? Ja, det er meget. Og det gjorde ikke ondt at få den ro i hovedet. Det var ikke forelskelsen, det var virkelig nysgerrighed. Altså det, fascinerende. Der var noget fascinerende, der var noget bone structure, der var nogle linjer, der var nogle fuger, der var et eller andet, der bare dragede mig af det der. Og så kan vi snakke senere om epigenetik, at vores krop søger den genetik, som matcher vores eget til at få stærkt afkom og alt det her. Ikke? Og det var også kodet tilbage til et kapitel, vi ikke har været i endnu, at jeg er en gammel ridepige. Der var det også ansigtet. Ja, okay. Jeg kunne noget med hestene på det tidspunkt. Med hesteansigter? Ja. Der sagde vi, da jeg var ganske lille, havde jeg et særligt talent for at udpege talent i hesten. Råt talent. Kunne pege på en og sige, den der, det er en god springer. Hvorfor er det, Pernille? Den har et godt ansigt.
hvad er et godt ansigt på en hest? Ja, det ved jeg jo så nu. Fordi jeg kunne se noget med musklerne på kæben, at det fortalte noget om poweren i bagpartiet, og gode øjne fortalte noget om det mentale fokus, hesten havde. Så der var ligesom 2 ting, jeg kendte der. Men det er jo ikke noget, du sådan har lært sådan bogligt. Det er noget, du har fornemmet eller set. Det har været min egen guideline. Ja. Det var fascination, det har været noget... Så altså, det er jo sådan lidt at overgive sig til det intuitive. Ja. Fordi det må være den måde, du ligesom har fået kontakten til, som i, altså intuitivt siger det mig, at hestens hoved eller ansigt gør sådan og sådan. Ja. Men det gør jo heller ikke noget. Altså, det er jo nej, det er helt klart, fordi at nu springer du lidt i tid og sted og land og så videre, men du husker det som en rød tråd, det hele det her. Det er sådan de der punkter, du husker. Ja. Nå, det var der, det var der, jeg fik det, og så det, og så det, og så det. Ja. Så det rum, du lige springer fra, vi startede ved 17. Ja. Og så er der Grønland, og så er der Italien, og så var der hestetiden. Hvor lang tid imellem er det her fra, til du starter så til 15 år siden, til at du bliver kropssprogs ekspert, vil jeg gerne sige. Ja, men det var jo så der, da jeg møder Jens. Så kommer vi hjem, og på det tidspunkt, der har jeg så et job ved nogen, der hedder BANF, et teambuildingsbureau, som arbejder meget med AI, altså Appreciative Inquiry, fokus på det positive, hvad der virker. Og jeg har altid syntes, at det her NLP, altså neurolingvistisk programmering, at det var enormt spændende, men jeg synes, det var en dyr uddannelse for mig, inden jeg tog til Grønland, at bruge 25.000 på en uddannelse, bare på noget, jeg nørdede i. Men så var der lige pludselig et nyhedsbrev, der reklamerede med en infoaften, hvor de kombinerede de 2 ting i Holte. Ja. Mig afsted, op til Holte, og jeg kom for sent, det plejer aldrig at være. Det plejer altid at være den første, så jeg kan se rummet bygge sig op. Apropos kropssprog. Kommer for sent ind, og I kender det. Når man kommer for sent, så er det også den sidste plads, det er den, der er allerinderst, og man er totalt akavet og klumpedumpet, og totalt mobbet show, ikke? Og der, undskyld, jeg får trådt på alle folk, og jeg sætter mig helt ind i hjørnet, og tænker, her skal bare være lille og usynlig her, de har alle sammen set mig. Og så den ene træner deroppe, han hedder også Jens. Han siger så til mig, grunden til, at jeg skulle derop og lære det her, det var, fordi jeg gerne vil give mig selv nogle værktøjer til en ting, at kunne afkode det, der foregik mellem mig og Jens. Det der med, når han står og siger, at jeg skal lade være med at råbe af ham, men det er ham, der råber. Er det så mig, eller er det ham? Det der, jeg kunne simpelthen ikke afkode det der. Altså, var I kærester på daværende tidspunkt? Ja, Jens og jeg. Ikke underviseren Jens, men Jens fra Grønland. Ja. Og så også nogle værktøjer til at kunne komme ind til ham. Ja. Altså nogle virkelige værktøjer, fordi ellers så havde jeg jo bare brugt min hesteviden, og min bartenderviden, og min skiinstruktørviden. Og det kan man også komme langt med. Ja, det kan man. Ja. Men nogle rigtige værktøjer. Ikke? Og så jeg kunne pakke det ind under, og jeg skulle bruge det i mit arbejde til BANF. Ikke? Ja. Men du skulle egentlig forbedre din kæreste? Ikke forbedre min kæreste, men give mig nogle værktøjer. Giv mig nogle værktøjer til... Så forbedre dig selv i forhold til... For jeg kunne se det ligesom af min skiinstruktør, ligesom af min bartender, men jeg kunne ikke få ham til at gå i skiudlejning, hvis det var det, jeg så, der kunne være godt for ham. Altså, så det var første gang, jeg mødte det der. Der sker ikke det, jeg sætter i gang. Modstand? Ja, ikke modstand. Det havde jeg jo også prøvet, men jeg har alligevel fået Claus til at tage nogle børnehold, for eksempel, ikke, på ski. Men der var bare stor stopklods. Tilbage til ham, Jens, seniortræneren. Så kommer jeg ind, klumpedumpe ind til den sidste stol der, og så siger Jens, nå, du er den heldige vinder af at være den sidste. Hvad hedder du? Jeg hedder Pernille. Velkommen til. Tak skal du have. Vi er startet, så hvorfor er du her i aften, siger han så. Og så siger jeg, jeg er her på grund af 2 ting. Eller jeg er her på grund af mange ting, siger jeg så. Og så gør jeg sådan, som lytterne ikke kan se. Jeg peger 2 forskellige steder hen med mine fingre. Det fanger senior Jens deroppe. Så siger han, ja, der er særligt 2 ting, der er vigtigt for dig. 2 ting. Nå, ja, det var der jo egentlig. Og så siger jeg, det her med, at jeg vil godt have nogle værktøjer til at afkode, og gerne have nogle værktøjer til mig selv. Hvordan vidste du det egentlig? Tænkte jeg så. Jeg kunne se, at du peger 2 forskellige steder hen, når du taler om de her ting. Wow.
Og det havde han jo set, inden jeg havde sagt noget. Mig oppe i pausen. Jeg havde lære mig. Ja, jeg havde allerede booket en NLP-uddannelse et andet sted. Så siger jeg, det her, det skal jeg. Hvornår starter jeg? Vi starter på mandag. Igen en mandag. Der er noget, og det var en fredag. Ja, det var det. Og jeg havde jo smidt 25.000 et andet sted, og jeg var sådan, det her, det skal jeg. Vi fik det så til at lykkes, og jeg startede der om mandagen på holdet. Du fik faktisk mulighed for at afbryde eller aflyse den. Ja. Fedt. Ja. Med alle pengene indsagt. Ja, fedt. Også det. Og så startede jeg så deroppe i Holte. Ja. På Acuity World, som de hedder, Sanseskarp Verden. Hvor Henrik har kombineret NLP med Appreciative Inquiry. Så det er meget mere adfærdsbaseret. Det er ud fra det, der sker, inden ordene kommer. Yes. Og så hvilket jeg også fandt ud af, at fordi så senere hen, så kommer jeg jo også til USA og til den her trainers trainer over ved Bandler himself, ham der har fundet på de her metoder, som vi kender i NLP i dag. At NLP i Danmark er ikke det NLP, som Bandler han laver. Nej. Og det Bandler laver, er meget mere nonverbalt end nogen af dem her hjemme i Danmark laver. Fordi han optager den bevidste del af hjernen i en model. Det her det er step 1, det her det er step 2, det er step 3. Alt, hvad logikken gerne vil have. Mens han laver alt muligt nonverbalt. Og det er alt det nonverbale, jeg bare står helt elektrisk på og suger til mig. Og det er jo det, jeg før, når jeg kunne noget med mennesker, nonverbal, har kunne få min bartender til at performe bedre, kunne få min instruktør til at performe bedre, fordi jeg kunne kode de her ting. Så lige pludselig så fik du sådan en slags facitliste, eller... Sprog. Et sprog. Et sprog. Formula, ja. Nogle kroge at hænge min viden op på. Ja, systematik også. Ja. Og noget, der kunne bekræfte det, jeg så. Ja. Så det ikke er bare fornemmelser, eller mig, der tænker, at men der faktisk er nogle kloge mennesker langt før mig, der har fundet ud af, at det virker, det jeg gør. Ja. Og der, på den uddannelse, der er der sådan ligesom 4 uddannelser, det tager et halvt år af gangen, og jeg havde været i gang med 1'eren. Så starter 2'eren sådan lidt forskudt, lidt før. Og den starter jeg så på, og begynder at undervise på 1'eren, der starter efter mig. Så jeg blev meget hurtigt underviser. På sæsonen før, eller semesteret før. Som jo så, og det ved vi jo alle sammen, altså når vi skal videregive viden, så sætter den sig dybere. Så jeg har fået en enorm vigtig læreplads, for jeg har siddet oppe i rummet ved siden af Henrik, og min eneste opgave, det var at afkode rummets signaler. Så jeg kunne gå ud og smide de nonverbale signaler, for eksempel tilbage til dig, Bille. Den kæde, du gør med din krop, for at sætte dig i en bestemt tilstand. Så præcist, at din krop troede du dig selv, der havde gjort det. Ja. Så jeg har haft sådan en rimelig hardcore trial and error læreplads, samtidig med, at jeg skulle undervise i det. Ja. Så der er det jo bare en hel en akkumulering af læring og output samtidig. Ja. Og nu kommer jeg til at se der var en uddannelse, der hed FACS. Facial Action Coding System. Det var senior Jens, der kom og sagde, har I set den her? Hvor man kan aflæse følelser ud fra de små bevægelser, der sker i ansigtet. Så siger jeg, den skal jeg have. Ja. Den gang læse noget om. Den skal jeg have. Hestens ansigt. Ja. Jens derhjemmes ansigt. Den skal jeg have. Ja. Så mig og senior Jens og wannabe Alpha Per tog til USA. Det var godt, jeg havde de 2 ingeniører med. For ellers så havde jeg aldrig kommet igennem den uddannelse. Den er så mega langhåret. Okay. Facial, hvor lang tid tog den? Det er 10 koncentrerede dage over på San Francisco Berkeley. I et rum nede i kælderen uden vinduer sammen med 10 andre fra verden. På det tidspunkt, så er vi tilbage i 07. Det var før Lie to Me kom ud. Jeg skulle til at sige, at det, fordi der var hele det her Lie to Me med at bruge det i investigation og løgne, adfærd. Ja. Inden vi kom derover, eller inden jeg sad derover og var opmærksom på det her facts, det er Paul Ekman, der har brugt 45 år sit liv på at afkode de her bevægelser, vi alle sammen gør med ansigtet, og hvordan det kobler til vores følelser. Og fundet ud af, at det er universelt. Og det havde kun været forbeholdt FBI og CIA som afhøringsteknikker. Men efter Lie to Me, så render alle rundt og siger, microexpressions, og så er du lidt det her.
Men de har, ved at næsten æde min gamle stråhat på, ikke taget lige så mange timer foran skærmen, som jeg har. Med en ting er, at vi har 44 muskler i ansigtet. 1 minuts video tager en time at afkode. Når vi havde været 8 timer i undervisningslokalet, så havde vi lige 4 timers afkodning, når vi kom hjem. Benhård uddannelse. Ja, der skal være på mærkerne. Ja, og der fandt jeg ud af, at jeg kunne noget. Fordi at Per, han skulle se det 7-8 gange, og så skulle de sidde og diskutere, om de så det samme. Jens, han gav op på 5. gang, han havde set signalet. Jeg skulle bare se det 1 gang, der var den. 2 gange, der var den der igen. 3 gange, så har vi den. Ja. Jeg stiller ikke så mange Så spørgsmål. du har talent for at spotte det lynhurtigt? Ja, og så når senere Jens så sagde, du kan helt klart noget med det her, Pernille. Så fik jeg bekræftelse. Er det fordi, du har sådan lidt, det siger man også, altså fotografisk hukommelse i forhold til ansigtet, at du lige pludselig, du ved, så ser jeg ansigtet for mig, og så lyser det de steder, hvor det skal lyse, og så... Så analytisk er jeg slet ikke. Nå. Det kan godt se sådan ud på ydersiden, men det er ikke sådan, det foregår på indersiden. Jeg tror, jeg er meget mere umiddelbar. Der er ikke så meget filter. Jeg har ikke brug for så meget forklarmerøv. Jeg har ikke brug for så meget bekræftelse. Men så lyder det faktisk for mig som om, at du i den grad også bruger intuitionen her og stoler på den. Fuldstændig. Fordi jeg nu har værktøjerne, ja, lige præcis. Der fortæller mig, at det er korrekt. Så du læner dig op af, fordi du har værktøjet til det, men det er det intuitive, der ligesom siger, men det her, det ved jeg, fordi sådan og sådan. Ja. Men så, ja, okay. Når jeg ser det 1 gang, så det kan være tilfældigt. 2 gange, så bliver jeg opmærksom. 3 gange på samme stimuli, så ved jeg, at der er et mønster. Yes. Så behøver jeg ikke mere. Nej. Behøver man vel heller ikke. Altså. Men det gjorde Per. Han skulle jo have den 7-8 gange, og så lige 1 gang for at få den bekræftet af Jens også, hvor jeg var sådan lidt, kom on, drenge. Vi har 4 timer, vi skal igennem. Kom nu videre. Vi kan ikke sidde her og køre 8 runder på hver signal, altså. Og må jeg spørge, hvad kunne du bruge det direkte til? Altså, hvis vi så skal omdanne det til noget arbejdsmæssigt, så... Ja, der blev jeg jo sådan lidt helt ærlig. Det er fandme for langhåret. Undskyld, må jeg godt bande her. Det er simpelthen for langhåret. Vi render alle sammen rundt med et ansigt. Heldigvis. Ja, vi kigger alle sammen hinanden i ansigtet. Vi kan alle sammen se nogle øjenbryn, der går op og ned. Om de går op til en intensitet A eller en intensitet D, det er sådan set ligegyldigt. Da jeg kom ud derovre fra, der kunne jeg alle de fine numre og nuancer og rigtig smart. Man blev sådan rigtig smart. Så du lige den der 44 i en B'er? Var det ikke en C'er? Nej, jeg tror det var en 43. Det er nørdesprog. Så man blev mærkelig, man blev nørdet, man blev underlig. Ikke? Hvor jeg tænkte, det kan simpelthen ikke... Vi render alle sammen rundt med et ansigt. Det bliver nødt til at være mere håndterbart. For jeg har kun en time på scenen. Simplificeret. Ja. Så hvad er det, jeg skal pakke i min marketerning og smide ud som konfetti på folk, når jeg står deroppe, så de kan gå ud og gøre det lige med det samme og få gavn af det. Ikke så meget, undskyld jeg siger det, pis, men bare ud, se det. Var det rigtigt? Ja. Kan du bruge det? Ja, tak. Okay. Så der blev sådan lidt en rebel. Så det var dit arbejde. Du prøvede at omkode det til noget, der var mere spiseligt eller tilgængeligt. Der kom frøet med rebellen. Jeg tænkte, tak. Det behøver ikke at være så langhåret. Tak, Poul Ekman, fordi du har brugt 45 år. Det gør jeg ikke. Og det ønsker jeg heller ikke for mine kursister. Så hvordan kan vi gøre det her til en appetizer? Ja. Og så hjem og undervise i det. Ja. Og det startede du med det samme? Det gjorde jeg med det samme på vores master. Og hvem underviser man? Det var ledere. Det var en lederuddannelse, som jo havde været igennem etteren først, og så kom på masteren. Så det var typisk sådan en 12 ledere. Ja. Og skrev min masteropgave i følelsernes ansigt, som jo så senere hen er gået hen og blev min arbejdsbog. Yep. Ja. Og hvordan bruger du det nu? Så jeg ved, man kan jo booke dig til forskelligt. Ja, følelsernes ansigt er det, jeg kalder det, som vi viser med ansigtet, og de her 7 grundfølelser, som vi kan se i ansigtet. Det er jo en del af pakken, når man inviterer mig ud. At man får indsigt i, hvad er det, vi kan se, og hvad er det, som jeg kalder kropssprogets bogstav. Kan vi blive enige om, at vi kan se, at vi blinker nu? Ja, det kan vi godt blive enige om. Okay, det er et bogstav. Og det, som der så er grammatikken bag, det er jo så den biokemi. Forståelsen af den biokemi, der er bag de signaler, vi ser. Så for mig er det et alfabet, ligesom vores sproglige alfabet, hvor vi har de her 28 bogstaver. Vi har siddet i de første år og malet bogstaver, så har vi skrevet dem, så har vi sat dem sammen i ord, så har vi lært at læse dem, og så har vi lært at skrive dem. Ikke?
Men der er ikke nogen, der har lært os kropssprogets alfabet. Hvis der ikke er nogen, der tager den, så må jeg jo tage den. Ja. Men det er der også sådan set en pæn succes i, ikke? Jo, igen, det er lidt sjovt, fordi at, du startede med at sige, at jeg godt må sige, at jeg er ekspert. Ja. Jo, ja. Men jeg er jo bare mig, der kommer ud som Men du gør det godt. Jeg synes, det er super spændende. Jeg sidder bare helt stille, fordi jeg lytter så meget. Jeg har jo været så heldig, at jeg er blevet inviteret ud og lave nogle opgaver nogle virkelig, virkelig seje steder. Altså underviserne ved Frømandskorpset blandt andet. Det er ikke alle, der kommer ind bag den port. Det er der ikke. Der var mig, og så Stig Severinsen af eksterne konsulenter på det tidspunkt. Forhandlergruppen med politiet. Forskellige afdelinger ved politiet. Danmarks Radio, TV2, blev inviteret i studiet for at udtale sig om Putins kropssprog under hans krigstale, eller ubådmassens ansigtsudtryk, da han blev fanget, eller helt tilbage til Steinbacher. Så blev jeg også nødt til at kunne svare på tiltalen, kan man sige. Så jeg har været heldig og været inviteret til nogle mega gode, seje opgaver, som har skærpet mine sanser i forhold til, okay, jeg kan ikke bare stå og lurepasse den, og det er ikke, fordi jeg gør det. Har man ikke også brug for det? Altså, har man ikke brug for at blive anerkendt, for ligesom at kunne gå nogle yderligere skridt? Jo, det der driver mig, det er, at jeg kan se, at det gør en forskel for dig. Okay. Yes. Og det kan jeg ikke på skærmen. Så det der med, hvad jeg står og siger på tv, der får jeg ikke min egen... Okay, der er ikke den der feedback. Nej. Fordi at... altså publikumsfeedback, eller hvad? Jeg kan ikke se publikums ansigtsudtryk, om den lige skal være vinklet på en anden måde, for de forstår det bedre, så de kan bruge det på en mere effektiv måde for dem. Men er der ikke forskel på det, du siger på tv, og det, du underviser under dit foredrag eller dit kurser? Jo, altså, naturligvis. Det er jo, det ene er vel analyse af en situation. Ja. Det andet er vel læring for at give videre. Ja, det er kropssprogets alfabet. Vi bliver nødt til at kigge på bogstaverne først. Så hvad har vi her i rummet? Og så kan vi blive enige om, vi kan se de korslagte arme. Hvad har vi hørt om den? Så hører vi alle de 1000 negative forklaringer på den. Passer de? Nej. Præcis. Det tror jeg heller ikke. Nej. Ja. Og så siger vi, så sidder vi og kigger rundt om Svend, han sidder også sådan, og Jyrsa sidder sådan, og Bille sidder også sådan. Jamen, er han et sur gammel mand? Nej, det er han faktisk ikke. Okay, så et signal betyder ikke kun én ting. Nej. Og så kommer teorien. Det hedder et skjold. Grunden til, at vi gør sådan. Og så kommer hele den grammatiske... Ja, det er så spændende. Men jeg tænker vel også, altså, fordi den del med, bare for jeg har altid hørt den der med, fordi jeg tit har siddet med korslagt arm, jeg laver den og skjold ud mod omverdenen, og jeg vil egentlig bare helst være mig selv, men bare sådan lidt, jeg sidder bare og slapper af, mennesker. Ikke? Altså, eller holder på min krop. Ja, lige præcis. Eller koncentreret. Og jeg tænker, det er fordi, at man skal se det i en kombination. Så hvis jeg nu gjorde det sammen med, at jeg nu... løfter øjenbrynene til sådan helt op i, hvad det nu hed, i bogstavkombinationer og så videre. Så var der måske noget. Det er fordi, at vi er gået for hurtigt med overskriften. Okay. Tilbage i 80'erne, vores kære Jesper Klein skrev en bog, der hedder Kropssprog, hvor han skrev om at det her, det var du-sprog. Og det her, altså, nu åbner jeg armene, det er du-sprog, og så korslagte arme, det måtte jo så være det modsatte. Og så havde vi linje 3, der tog på Danmarks turné med den. Yes. Og så har vi ellers haft rigtig meget arbejde på de korslagte arme siden da. Ja, okay. Og det er også universelt, at det bliver opfattet som et negativt signal. Der er endda nogle forskere, der har forsket i, at vi indtager 30% mindre data, når vi sidder med korslagte arme. Okay. Venner. Er det duft? Er det smag? Er det tekstur? Er det hvilke slags data? Visuel lyd? Allerede der dur den ikke. Og det er den der rebel, der blev sået over ved Poul Ekman, at det skal også give mening, altså, og det skal også hænge sammen på en måde, så vi kan komme ud og bruge det. Pernille, sådan helt hverdagssprog, som almindelige mennesker, når vi går og kigger på hinanden, for det gør vi jo. Vi kigger på hinanden, når vi er på arbejde, og vi kigger på vores venner, vi kigger på folk på gaden, folk, der cykler, folk. Hvordan kan man bruge det sådan til hverdag? Hvordan kan man simplificere det helt ned til hverdagssprog? Ja, først så skal man være opmærksom på, hvad man ser. Hvad det er, man ser. Det er bogstavet. A. Hvad man ser. Hvad man ser. Signalet. Og hvilken reaktion det sætter i gang inde i en selv. Altså følelse, reaktion? Følelse, tilstand, tanketog.
hvad er det, der sker på indersiden? Det er grammatikken. Og så skal man lige have sådan en papegøje, der siger, er det mit eget shit? Eller, Altså, er det noget fra min fortid? Er det noget, der rumler? Er det noget, jeg lige har oplevet, som jeg reagerer på? Eller er det det, der sker imellem os to? Skal man være utrolig god til mentalisering, når man når nummer 3? Yep. For ellers så kommer man ikke videre, kan jeg høre. Nej, man kan ikke bare tage bogstav og reaktion som sandhed. Man bliver også lige nødt til at grave, fordi vores hjerne, nu kommer lidt af grammatikken bag, vores hjerne sammenligner med det, den allerede har oplevet i forvejen. Så hvis den ikke har oplevet det, den ser, så sammenligner den med noget, der ligner det, den har oplevet. Så det bliver aldrig rent, det vi oplever indvendigt. Så derfor bliver man også nødt til at have sådan en selvdetektor på. Ja. Hvad er mit eget shit, og hvad kommer ind udefra? Og det er en af mine allerstørste opgaver, det er simpelthen at få det her fortolkning ud. Fortolkning, for mange forestillinger giver for mange fejl. Vi skal have meget mere rå observation og viden og brugbarhed. Så lige så snart vi fortolker, så er det ligesom at sige, jeg synes at, så er vi ude i noget, der er upræcist. Ja, og subjektivt. Eller? Og subjektivt, og dannet ud fra dine erfaringer og oplevelser. Og så er vi tilbage i din rygsæk. Og det er det også her, man kan snakke om skyggesider, og man spejler, og man projicerer osv.? Oh yes. Ja. Alt det der, der ligger dernede og roder rundt. Og det skal vi have ud af billedet, hvis vi skal kunne læse kropssproget rent. Ligesom når vi læser en bog, så skal den heller ikke være mudret til af tomatsuppe, eller i et mørkt rum. Eller, altså. Så hvad kunne man gøre? Altså, er det her noget, man skulle tilbyde? Personalledere? Ja, skolebørn? Jeg har altid sagt, at kropssprog er et sprog, vi alle sammen taler. Og det burde vi have ind på skoleskemaet, på sidelinje med dansk og matematik. Det er lidt tosset, fordi 85% af vores kommunikation foregår igennem de nonverbale signaler. Og det er kun de 15%, som vi har på skemaet. Når vi kommer ud af skolen, så lærer vi os lidt med bind for øjnene igennem de sidste 85. Hvad med, at vi putter de 85 ind? Livsduelighed. Hvordan er der at være menneske? Hvordan fungerer jeg? Hvordan fungerer jeg sammen med andre? Ind på skoleskemaet på sidelinje med dansk og matematik. Og det blev jeg jo inviteret i aftenshowet i mandags af Julie Steinke, der synes kropssprog på skoleskemaet. Det har jeg jo gået og sagt i 100 år. Så blev jeg lige spurgt af en dreng i går, har du levet i 100 år? Nej, altså ikke. Så når man synes, man... Og Julie, hun satte noget i gang, for nu kom jeg jo til at sige det højt. Det burde være noget, vi havde på skolen, på skoleskemaet. Også i forlængelse af Imrans borgerforslag med, at vi skal have noget regulering på de her tech-firmaer, og i forlængelse af Ulla Dyrløvs guide til altså tegn på mistrivsel hos børn. Midt imellem ligger der mangel på viden om kropssprog. Hvordan fungerer vi? Både os selv og kunne man lave sådan en light-tilgang til det for børn, og så kunne man sådan tage videre? Altså, der må jo være noget, hvor det er sådan, hvor vi alle sammen kan være med, uden at skal sidde i en kælder i 4 eller i 10 stive dage og... I en kælder. Ja, det er jeg jo så i gang med at få brygget sammen. Godt. Ja, en ting er, at Julie hun fik sat mig i gang, og jeg har fået startet det her hashtag, der hedder kropssprog på skemaet. For det er ikke kun på skoleskemaet, det er alle uddannelsesskemaer. Det er lærere, pædagoger, journalister, psykologer. Alle, der har noget med mennesker at gøre, burde have kropssprog med på sin uddannelse. Ligesom dansk og fransk og tysk og hvad man nu har. Og så er jeg i gang med at bygge et online-univers op. Alt det, vi ikke har lært i skolen. Om kropssprog. Det er godt univers. Jeg har nogle forslag. Ja, lige præcis. Hvad kunne du godt have brugt, at du havde lært i skolen om kropssprog? Nu spørger jeg dig, Bille. Gud. Sådan i bagklogskabens lys. Bagklogskabens lys. Jeg sidder jo lige og gennemgår min hjerne. Jeg tror godt, jeg kunne have... jeg tænker bare sådan generelt bare at afkode, og specielt voksne. Jeg har altid haft sådan svært ved at... eller bare sådan generelt, hvad andre folk, de har sådan ment, når de har sagt noget, som jeg godt kunne mærke, ikke var det, de mente, de sagde. Giver det mening? Ja. Og der har jeg jo altid troet, at det var mig, der var forkert på den. Exactly. Hvor jeg sådan tænker, jamen det ville jo have været fedt, at kunne have læst det lidt i kropssproget.
og sige, okay, det er ikke mig, der er forkert på den. Det, de siger, det er ikke det, de mener, de siger. Eller det er ikke det, de mener. Ja, agtigt. Lige præcis. Og det stopper ikke. Altså løgnene stopper ikke bare, fordi du kan se dem. Nej, det gør det ikke. Men så har man mulighed for ligesom at fange det, eller i hvert fald mulighed for ikke at gøre sig selv forkert i det, eller tænke sig selv forkert ind i det. Lige præcis. Så, men er det her ikke også en kompetence, nu kan jeg ikke generalisere at sige alle børn, men mange børn har i de tidlige år, man måske glemmer i form af vores samfund, i form af vores læring osv., fordi nu sagde jeg lige, at jeg havde været på ferie, og børn, de kan snakke sammen nonverbalt med børn fra andre lande, og de kan lege, og de kan hygge sig i flere timer, uden at snakke samme sprog. Ja. Så der er noget universelt, og der er jo en kompetence, som vi bare ikke berører nok. Ja, og skolen aflærer det. Ja. At lille Søren, han skal sidde stille, og så skal han række hånden op, når han vil sige noget. Det er imod hans natur. Ja. Lille Yrsa, der sidder derovre og putter lidt med ordene, hun skal tale noget højere mod hendes natur. Tror du pokker, vi kommer ind som hele velfungerende, sansende væsener og kommer ud og fuldstændig forvirret voksne og tror, at vi er forkert på den. Vi er blevet ensrettet. Ja. Jamen, det har vi snakket om faktisk lidt tidligere, det her, at vi bliver, mig selv inklusiv, alt for skolet i at være logisk, analytisk tænkende, og få fjernet, som du siger, alle de her sansemæssige intuitioner eller kompetencer. Menneskelige kompetencer. Ja. Vi skal have dem ind på skemaet, så vi lærer, hvordan vi fungerer, og fungerer sammen med andre. Vi kommer ud som sådan et stort Excel-ark. Et hoved, der render rundt på en krop, men 85% af det, vi beskæftiger os med i løbet af et døgn, er jo kroppen. Ja. Rigtig interessant. Ja, det fordi det er der. Det er ikke noget, vi skal opfinde. Nej, de her ting er der, ligesom vi har snakket om. Ja. Intuition er der. Vi skal lære at bruge det rigtigt, og vi skal have redskaberne, og vi skal måske systematisere det en lille smule, så alle forstår det. Og sproget skal ligesom effektiviseres, men vi har det. Det er en kompetence, vi har. Ja. Det er der allerede. Der er bare ikke nogen, der har lært os det rigtigt. Så vi kører lidt, virkelig ærgerligt. Kører lidt med bind for øjnene i bussen med alle vores venner. Ikke? Og det er. Og så kan vi snakke om diagnoser, så kan vi snakke om psykiatri, så kan vi snakke om mistrivsel, så kan vi snakke om skærm. Men vi mangler viden om kropssprog. Hvordan taler vi til vores krop? Hvordan taler kroppen til os? Hvordan taler andres krop til os? Altså de her nuancer. Når vi så kommer ud fra skolen, og ikke vil være ligesom alle de andre, og tage en rigtig uddannelse, siger jeg med sådan... livsuddannelse. Ja, så går vi ud i noget af det alternativ for at få noget livsduelighed. Og få noget, så får man de her spørgsmål, men skal du ikke have et rigtigt job eller en rigtig uddannelse? Det er igen tilbage til Excel-arket, ikke? Ja, og generationerne også jo. Det er også noget kultur og generation. Ja. Det er det også, ja. Hvad der ikke er af folk derude, der allerede underviser i kropssprog på skemaet. Altså alle mulige former for pædagogik, personlighedsanalyser, salg, præsentationsteknik, stemmetræning, you name it. Brug for pokker, hashtag, kropssprog på skemaet, for vi skal have det på skemaet. Det er noget tosset noget, vi ikke har de 85%, som vores kommunikation består af, på skemaet. Så hvad kan man gøre for sig selv, eller for sin nærmeste, hvis man gerne lige vil arbejde lidt med det her opmærksomhed omkring ens eget kropssprog, eller andres kropssprog? Hvor kan man starte? Man kan starte med at kigge sig selv i spejlet. Og så kigge helt nøgternt, hvordan ser du ud? Hvis du skulle beskrive dit ansigt, det var lidt den opgave, jeg havde med ned til frøerne. Hvad tager man med af opgaver til frøerne, som de ikke har prøvet før? Det er lidt svært. Altså frømændene. Frømændene, ja. Så der tog jeg make-up-spejl med, og så sagde jeg, nu skal I have lov til at kigge i det her spejl, og så skal I beskrive jeres ansigt, som var det et nyt terræn. Så beskriv dit ansigt helt nøgternt. Hvor er dine øjenbryn? Hvor langt går de op, ned? Fyldige, ikke fyldige? Hvor er der linjer? Hvor er der ikke linjer? Beskriv det som et landkort, som du skal ud og betræde. Og så kig på det, og se, hvilke indtryk giver det dig. Altså følelser igen. Igen, så mærker du grammatikken bag dit bogstav. Det er det, du kommer ind ad døren med. Så kan du nu begynde at kigge på det, du bliver mødt med. Er det dit shit, eller er det deres shit? Der starter vi. Så er vi lige tilbage i den der, førstehånds indtryk, som er 10 sekunder, eller under, eller et eller andet. Det er under 3 sekunder. Ja, jeg skulle til at sige, det er kun 2 sekunder. Er det ikke? Ja, mindre. Ja. Men det siges, at hjernen har taget en beslutning om man vil gå videre i handlen, eller i samarbejdet inden for de første 7 sekunder. Det tænker jeg alt for langt. Den er taget på de 3. Det tror jeg også. Ja.
Den er taget på de 3, om du er good guy og bad guy. Ja. Og det er et indtryk, hjernen tager ud for de 85%. Tone, ansigtsudtryk, kropssprog, højde, drøjde, farver, forskel, placering, bevægelse, tempo, taletempo. Bam. Og først der kommer ordene efter. Ikke? Altså, men der er også meget bagvedliggende det der. Jo, det er der helt sikkert. Det er der jo. Altså, jeg er et utålmodigt menneske, det ved jeg godt, men forleden gik jeg ind i en større bagerkæde, lad os bare sige det, og tænkte, jeg skal lige have noget brød med. Og der var der for lidt personale. Det er jo det, der sker lige nu, det ved vi, og det er der jo ikke rigtig noget at gøre ved. Der stod en, og var ved at lave kaffe, men som ikke vendte sig om, og vi stod masser, og jeg var sådan lidt, prøv at høre. Hvis jeg bare havde fået en øjenkontakt, eller bare fået sådan en, der lige om et øjeblik, så var jeg blevet. Og her, der gik jeg lynhurtigt igen. Og jeg tænkte bare, nej, så kan jeg gå et andet sted hen. Ja. Så du har også fået en afvisning, jo, kan man sige. Det er en afvisning, når det er med ryggen til, ikke også? Men der er helt uopmærksomhed. Ja. En øjenkontakt på de 3 sekunder frigiver vores endorfiner, som går ind og åbner vores synapser i hjernen, som modtager signaler. Det er derfor, vi føler os set. Men er den kun på 2 sekunder, så er du bare set og registreret videre. Så er det koldt. Så er det sådan, Har du nogensinde taget fejl? Ja da, hele tiden. Jamen, altså i forhold til førstehåndsindtrykket, når man siger handle eller ikke handle, god eller dårlig. Har du taget fejl i din førstehånds fornemmelse? Måske ikke indtryk, fornemmelse. Eller passer den? Er vi på indtryk? Er vi på fornemmelse? Er vi på faglighed? Hvor er vi? Ja. Din. Er det ikke lidt en blanding? Selvfølgelig har jeg taget fejl. Fordi vi er dynamiske væsener. Og det, jeg reagerer på, det er ikke sikkert, at det er det, der er. Jeg kommer jo også ind med noget, med en eller anden form for tilstand eller dagsrest, som jeg også danner indtrykket ud fra. Men langt hen ad vejen, så kender jeg værktøjerne. Jeg kender de bogstaver, der skal lægges på linjen, for at vi får skabt den historie, vi skal ud af. Men det er ikke alle, der vil med. Og det skal man jo også nogle gange acceptere, at det er ikke alle, der vil med i den historie, man er i gang med at skrive. Jeg skal lige høre, fordi det er jo sådan noget, som jeg oplever tit og ofte. Det er, når man sidder i forsamlinger, det kan være et selskab, parti, et eller andet osv., og der kommer den der runde, hvad laver du? Og når jeg så svarer, hvad jeg laver, så bliver folk jo altid sådan lidt, trækker sig eller også at blive nysgerrige, eller endnu mere nysgerrige, eller hvad det nu kan være. Det må du også. Det lyder da meget spændende. Eller det lyder forfærdeligt, eller hvad det nu kan være. Men oplever du også den, at så tror folk, at du kan se det hele i ansigtet på dem, ikke? Det, selv fra kollegaer, så får jeg den her, nej, spændende, det er dig med ansigtsudtrykket. Nu sidder jeg så med hånden helt op foran. Og det betyder, det er overhovedet ikke spændende. Jamen, kroppen siger jo, ups, du skal ikke læse mit ansigt, ikke? Men ordene siger, nej, hvor spændende. Ja. De 2 ting. Nå, altså er det med vilje at skjule det? Ja. Nå, okay. Ja. Og det er jo også kropssprog. Nej, så skal jeg da ikke sidde med korslagte arme. Hvordan skal jeg så? Igen, det er jo noget, der fungerer, der foregår ind i dem. Og det er fordi, jeg har taget den der med det uberørte terræn-øvelsen. Jeg ved godt, hvad jeg sætter i gang af reaktioner, når jeg kommer ind. Så det er deres. Det de har med, at de reagerer sådan på mig, for jeg kan ikke sætte det i gang. Det er noget, der er sket inde i dem. Ja. Men igen, for at man ikke føler sig forkert og tager den på sig. Nå, men det er mig, der ser farlig ud. Så må jeg en anden farve på næste gang. Eller, så er det vigtigt, at man har taget den der øvelse med, hvad er det for nogle bogstaver i kroppens sprog, jeg kommer ind med, og hvad kan jeg så forvente, der bliver reageret på. Ja. Men jeg får den altid, den der. Nej, så ved jeg jo ikke, hvordan jeg skal sidde. Ja, for du sidder og analyser alle på hele tiden. Hele tiden. Jeg laver ikke andet. Du laver ikke andet. Jeg kommer til at tænke på, at der er sådan nogle typiske... hvordan skal jeg formulere det? Er der et typisk kropssprog for nogle forskellige erhvervsgrupper? Er der nogen, hvor du helt sikkert kunne sige... Kultursprog eller fællessprog, ja. Ham der eller hende der arbejder helt sikkert der og der. Fagligt? Eller måske profession. Nej, profession, det kunne være. Måske alle dem der, de er... du ved, murer eller frisører, eller... Ja, politifolk går på en bestemt måde, men det er også fordi, jeg bruger meget tid sammen med, at jeg kan se det. Er det de der arme ud til siden, og så... Der er noget med noget takt. De har lært at stå ordentligt på fødderne. Der er noget takt. Yes. Militærfolk, de står også på en bestemt måde med ryggen. Men det er tillært jo også. Ja. Til dels. Eller bliver man tiltrukket af en profession, fordi man har sådan... Så taler vi kropssprog, ikke? Ja, hvad er det? Hvilken ende af magneten er det? Vi skal altså til at slutte. Ja, I know. Det er virkelig en skam. Der er gået, en time er gået alt for hurtigt. Ja.
Sådan er det, er ikke, godt det er ikke et emne, vi kan komme til bunds med, fordi der er så mange facetter og niveauer, og jeg kan jo høre alt muligt. Altså, og det er vildt spændende. Også bare sådan til interesse. Altså, hvis nu man har fået lidt mere interesse på det her, Pernille, hvor kunne man så hente noget mere viden? Har du læsestof, som man kunne gå i gang med, eller man kan selvfølgelig booke dig? Man kan altid booke mig. Man kan finde mig på de sociale medier. På Facebook, der er Pernille Sloth ekspert i ansigtsudtryk og kropssprog, og man kan finde mig på Instagram, Pernille Sloth, og på LinkedIn, og på min hjemmeside, både pernillesloth.com og .dk. Jeg er i gang med at lægge de to sammen. Helt gratis kan man være med i Klub Kropssprog, en gratis åben gruppe på Facebook, hvor vi træner kropssprog og har det hyggeligt imens. Hvor jeg laver nogle lives en gang imellem. Den er mest af det lavet for, at jeg også har et sted, jeg synes, der er hyggeligt, og vi deler gifs, og hvad vi ser af søndagsserier, og så laver nogle lives en gang imellem. På jeg var med i noget julehalvøj, et eller andet, eller i december måned. Også det. Og så er jeg jo i gang med at bygge hele min forretning om til noget online, så jeg kan komme længere ud til flere. Så det ikke er bundet på, hvornår jeg kan stå på scenen. Så det kommer der meget mere af. Også under hashtagget kropssprog på skemaet. Og så det synes jeg er et godt hashtag. Ja, det synes jeg også. Og jeg vil gerne invitere til lytterne derude, der underviser i en eller anden nuance af kropssprog. Og bruge hashtagget kropssprog på skemaet, så vi kan se, hvor mange af os, der rent faktisk underviser i en eller anden nuance af det her, som vi ikke har på skoleskemaet, og vi skal have det ind på skoleskemaet. Så der kommer muligvis også et borgerforslag, hvor at vi vil have kropssprog på skemaet. Yes. Og så kan jeg jo sådan lige sige for mig, at jeg har hyret dig til at være med på min næste uddannelse, som hedder Intuitiv Transformation. Og der kommer du ind og giver dine bud også i forhold til, hvordan vi kan bruge kropssprog og intuitivt og adskille og sætte sammen. Og, Jeps. Det bliver meget spændende. Jeg glæder mig helt sindssygt. Det er første gang, at jeg har været i så blød en afdeling. Jeg er mest blevet brugt i de meget hardcore salg og militær og butik og medier, og hvor jeg godt vil sådan lidt mere soften op. Kan vi ikke bare relationelt snakke om det? Og det kommer her. Ja, så det bliver rigtig spændende. Yes. Spændende. Og så lige det sidste. Hvad vil du gerne give videre? Du har givet en del i det her, men hvad synes du, og du har jo allerede været inde på det, for det, men hvad skal vi have mere fokus på? Så hvis du fik lov at bestemme, hvad skulle vi så have mere fokus på? Vi skulle have mere fokus på at vide, hvordan vi fungerer. Og søge, altså virkelig kræve viden på skolebænken, at vi får lavet en skole, hvor vi bliver bedre mennesker. Og ikke bare et Excel-ark hæftet på en krop, men at vi bliver uddannet i, hvordan er det, kroppen taler til mig? Er det her stress? Er det her nervøsitet? Eller er det bare sommerfugl i maven? Hvordan håndterer jeg det? Nu sker der noget derovre ved Bille. Har det noget med mig at gøre? At vi simpelthen går ud og kræver, at vi bliver helt fra folkeskolen af, får det ind, og vi lærer, hvordan vi selv fungerer sammen med andre mennesker, før vi går i gang med Excel-arket. Det er jo fordi alle fag i dag, fra folkeskole og børnehaveklasse, er jo dataorienteret. Præcis. Det er jo historie, det er matematik, det er bogstaver, det er sammensætninger, sætninger. Altså det er jo kun facts-orienteret på den måde. Det, der ikke er facts, er måske religion og noget samfundsfag, og religion har også noget facts i sig, ikke? Som selv religion så kan være en fortolkning. Så alle de her mere sådan mennesket ind og ud, sanser, læring i forhold til andre og så videre. Jeg tror, vi kunne se meget mere trivsel, meget mere performance, meget mere kreativt, mange flere løsninger, meget mere udnyttelse af vores potentiale som menneske. Skal man egentlig ikke bare starte forfra på en måde? Jo, tak. Jo. Altså, vi har jo snakket om det mange. Altså, en ting er krop og personligheder, men der er også, hvordan kommer vi ud af en uddannelse? Skal vi overhovedet bruge den til noget, eller skal vi til at starte forfra, når vi kommer ud på det rigtige arbejdsmarked? Det har jeg jo også oplevet, vi har snakket om, at jeg har en uddannelse, jeg har en billet, jeg har den, men så kommer jeg ud, men det er faktisk ikke sådan, det hænger sammen. Præcis. Det starter med en uddannelse i os selv. Ja, og kropssprog på skemaet. Kropssprog på skemaet, tak. Hashtag kropssprog på skemaet. Tak fordi du kom, Pernille. Tak fordi du kom. Selv tak. Det har været rigtig spændende. Det er mig en ære. Spændende. Og åbne jeres sæson nummer 2 her. Ja. Jeg vil gerne høre mere.
Ja, det vil jeg også. Ja, det er virkelig jeg kommer spændende. gerne igen. Ja, men, Yes, gerne. tak for dine opgaver til vores lytter. Kig på jer selv. Mm. Mærk, hvad der sker. Mm. Og se, om det stemmer overens med det selvbillede, man har. Mm. Så det kan man starte med. Tak for nu. Ja, vi ses! Du lyttede til podcasten Hvordan blev du den, du er? Med Ray og Bille. Vi lyttes ved.